Goddag, mit navn er så Arne Lassen. Velkommen her til VM i freestyle pooling. Vi har 3 contenders i dag. Mig, Simon og Nikolaj Friis. Det bliver pisse godt. Første disciplin her til VM i freestyle pooling, det bliver det stående stød gennem ben. Det var en god første runde. Anden runde her til VM i freestyle pooling, det er så det stående sted bag om ryggen. Det var endnu en god runde. Tredje runde her til VM i freestyle pooling. Det bliver blinde stød. Det er svært. Ja, tak! Blinde stød. Klar. Det var endnu en god runde, det bliver pisse godt det her. Næste runde, det bliver The Sexual Stød. Og det er meget seksuelt. Sidste og muligvis afgørende disciplinen her til VM i freestyle pooling, det bliver så freestyle. Hvorfra? Det er års VM i freestyle pooling. Det er simpelthen uafgjort. Vi fik alle sammen lige mange point. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? I freestyle swap, det bliver det stående swap. Fuck! Vi er klar. Første forsøg her til VM i freestyle pooling, det bliver det stående swap gennem ben. Det bliver godt. Hvordan skal jeg swap med den der? Vil du med at sige swap? Nej, det skal stå sådan her. Det hedder stående stød, ikke swap. Fuck, så er det swap. Ja. Det er specialudgaven gennem ben. Det bliver vi prøver lige igen hvorfra. Ha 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 ha.